Ja. Hvorfor pokker er du ikke kommet herned nu? Jeg står og venter på dig, mand. Det er ked af. Jeg er snart derovre. Hey, har du set min voks? Undskyld, hvad? Ja, min voks. Hey, har I noget lige vil vise dig på computeren her? Jeg kan finde. Jeg ved du har den. Kom nu bare med den. Jesus. Giv mig den. Fint. Her. Tak. Venlig. Det her det er ikke min boks. Det her det er sådan et eller andet skodcreme. Det kan jeg ikke bruge til noget. Ja, det kan da i det mindste ikke gøre dit hår værre end det er nu. Hey. Hallo? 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 Hey! Hallo? Hallo? Hvad er der? Jeg sidder og kalder på dig, så svar mig der første gang, jeg siger noget. Jeg sidder altså lige og hører noget musik. Ikke godt? Jamen du hører jo ikke noget. Nej, selvfølgelig kan jeg ikke det, når du bliver ved med at snakke til mig. Hey, kunne jeg måske få noget? Hvad? Kan jeg få noget slik? Hvorfor skulle jeg give dig noget? Kan du ikke bare dele lidt? Jamen, ved du hvad? Du kan få den her pakke. Det er det samme, det er bare med jordbær i stedet for. Her. Nej, tak. Hey. Hej. Er der noget galt? Jamen altså, jeg kom bare til at tænke på, at... Kender du det med, at du vågner op nogle dage, og så fortryder du bare alt det, du har gjort i dit liv, og så kommer du i tanke om, hvad det egentlig handler om. Og livet, det handler om, man skal tro på, hvad der er rigtigt. Og man skal gøre det, man selv vil, og ikke hvad andre vil. Og man skal finde nogle mennesker, som holder af en for den, man er. Og du skal prøve en masse ting og få et mindeværdigt liv, som du ikke fortryder, når du bliver gammel. Og så skal du prøve en masse nye ting. Som for eksempel at prank dig. Hvad laver du? Nej. Er du krank? Nej. Nej. Tror du virkelig, jeg vil gøre det? Det er en prank. Så slap dig af. Jesus. Hvor bliver den her video fed. Jeg glæder mig virkelig til, at den bliver færdig. Jeg kan dele den med alle. Det er fedt. Hey. Er det okay at sidde her? Ja, selvfølgelig. Tak. Men jeg vil egentlig bare sige, at jeg er ked af, at jeg har været så nederen mod dig i dag. Det er jo bare roligt. Det er helt okay. Vi har alle sammen nogle dårlige dage. Nå, men hvad sidder du og arbejder på? Nå, men altså, det er bare en eller anden lille video, jeg sidder og arbejder på, som jeg lægger ud på YouTube. Men du kan jo faktisk komme til at se et lille klip lige, så du kan se, hvad det er. Ja, nu skal du ikke prøve at undvige det her. Jeg ved, du har den, og jeg vil have den nu. Er det ikke bare fedt? Hold fast noget skod. Hvad pokker?